Teknisk isolering skal være en selvstændig entreprise, fordi at der er et behov for at få højnet sikkerhedsniveauet og fokuset på energi i vores bygningsmasse. Vi ved rigtig meget, men vi mangler ligesom at være med ved bordet. I nogle situationer så sker der jo netop det, at fordi vi ikke har været med helt fremme, så bliver du nødt til at rive ting ned, bygge ting om. Hvis vi var tidligere på banen, så ville vi kunne hjælpe med at have en koordinerende rolle. På den måde så sikrer man rammevilkårene for ikke kun isolatørerne, men også for bygningerne. Vi får nogle bedre bygninger, vi får sparet på energi, og vi får nogle mere brandsikre bygninger, som i sidste ende kan redde menneskeliv. Så i Boligselskabet Sjælland, der har vi lige knap 1 million boligkvadratmeter, som vi drifter og administrerer. Og når vi arbejder med renoveringer, fortætninger, transformationer og nybyggeri, så spiller teknisk isolering en vigtig rolle. Jeg tror som bygherre, der er det vigtigt, at vi ikke ser hulrummet imellem rør og væg som en bufferzone, men at vi tænker den tekniske isolering ind og hele det arbejde, der ligger både i at udføre, men også efterfølgende, at det er installationer, som skal kunne driftes på en fornuftig måde. Så derfor er det rigtig vigtigt, at de her ting de bliver tænkt ind allerede i forbindelse med projektering og ikke under udførsel og aflevering. Fordelen kunne være, at man får inddraget og får lavet en løsning rigtig første gang. Vi har også prøvet at praktisere den på nogle projekter, som var teknisk komplekse, hvor det netop blev udbudt i en selvstændig entreprise, hvor vi er fat i rådgiver og siger, det bliver vi simpelthen nødt til, for ellers så lykkedes det ikke. Fordi ved at udbyde dem som en selvstændig, har vi også mulighed for at hive dem ind noget før i en tidlig inddragelse. Og der vil få deres erfaring meget tidligere, inden vi overhovedet går i gang. Da det blev lagt ud til en selvstændig entreprise, der fik vi det ud af, at alle sammen var committed sig, havde relationerne til hinanden. Du havde ikke udfordringer med, at man ikke gad hinanden eller hakket på hinanden. Entrepriser har underholdsstøver mellem. Så der gav det rigtig god mening, plus at hvis ikke vi havde gjort det på den måde, så havde vi ikke lykkes. De barrierer, vi oplever som tekniske isolatører, er helt grundlæggende nogle systemiske barrierer. Det handler rigtig meget omkring, at man i udbuddet fra rådgiver og bygherrer vælger at lægge det under bevidst ventilation. Det mener jeg ikke nødvendigvis er den bedste måde at gøre det på, fordi man får ikke det produkt og det fokus, som der er behov for i branchen. En af de barrierer, vi møder 9 ud af 10 gange, det er, at man køber teknisk isolering og passiv brandsikring alt for sent i processen. Vi kommer alt for sent ind og har derfor svært ved at hjælpe i bund og grund både kunder og bygherrer med at få de rigtige løsninger. For at få de optimale betingelser for fremtidens byggeri, så kræver det, at både rådgivere, entreprenører og bygherrer har et meget tættere samarbejde, og at vi får tænkt alle de relevante fag ind på de rigtige tidspunkter. Der er et meget stort fokus på de ting, man kan se, men det, der ligger inde bagved, det der er hjertet i bygningen, er lige så vigtigt, og her spiller teknisk isolering en væsentlig rolle. Jeg ser også, der skal måske et holdningsskifte fra de tekniske isolatører til at se, hvad er det, vi plejer at gøre, hvordan kan vi gøre det anderledes for at tilgodese kunden, ikke som fagentreprenør, men kunden som hoved- og totalentreprenør. Hvordan kan vi selv spille os gode i forhold til at tage et større ansvar i den koordinerende rolle? Fordi vil de gøre det, så sparer det hoved- og totalentreprenøren for koordineringspligten, eller i hvert fald reducerer den ydelse, og så hjælper det dem selv til at blive bedre på markedet.